Okay, så den her weekends byggeudfordring lyder på, at man skal lave en top-down, at man skal lave nogle baner eller en bane, hvor man bruger top-down-kamera. Og det tænker jeg, det vil jeg lige prøve at vise, hvordan man kan gøre det på flere forskellige måder. Jeg prøver lige at vise, hvordan det ser ud i her, hvis jeg kører den. Jeg har lavet 9 rum, og her har jeg lavet, som man kan se, 3 rum ad gangen. Og kameraet bliver ved de her 3 rum. Så selvom jeg skifter rum, så bliver kameraet altså fuldstændig statisk kamera. Går jeg derimod ned i næste række her, så kommer jeg lidt tættere på. Så har jeg et kamera, som altså stadigvæk er statisk, men som bliver i det her rum. Går jeg over i næste rum, så sker der lige en lille fade over, og så gør jeg det, og det gælder for de 3 rum her, sådan her. Går jeg så ned i den sidste række rum, her har jeg lavet det, så det er en følg spilleren kamera, så der er figuren altså centreret og bliver i samme højde og bliver også i samme afstand, og her kan man selv bestemme hvilken højde man sætter kameraet. Men prøv lige at gå ud af det her igen, og kigger på, hvilke kameraer jeg har brugt. Vi ser det hele ovenfra. Og hvis jeg lige starter her, hvor spilleren starter, så har jeg lagt et kamera her, som dækker alle 3 rum i den øverste række. Og hvor sidder kameraet henne? Det sidder temmelig højt oppe over. Så altså det sted, det er et statisk kamera, der er en overgangstid på 5, det er standard, og hvor skal den lytte hen? Det er ret fint, det er kommet det med på kameraerne, det er der, hvor spilleren er. Det er meget fint at have det slået til. Ja, og så er der ellers, så var der kameraindstillingen, altså hernede et sted har jeg målet for kameraet. Det er vist den her, vi har siddende her. Den har jeg placeret sådan, så man ser den nogenlunde lige ovenfra. Og kameraet sidder her, og den kan man altså justere op og ned, hvor tæt. Men nu ville jeg have lavet det sådan, at man kunne se alle 3 rum på en gang. Sådan her. Yes. I det næste rum har jeg sådan set lavet det samme. Det er et statisk kamera. Men området, det dækker, er altså kun et rum. Så det vil sige, lige så snart spilleren løber ind i det her område, så er det her kamera, der tager over. Og altså igen et statisk kamera, der så bare er kørt noget længere ned, så man kun ser et rum ad gangen. Det er de 3 rum her. Fungerer rigtig fint. Og så er den sidste her, der har jeg gjort sådan, at der har jeg brugt den type kamera, der hedder følg spiller. Og den fungerer altså sådan, at når man indstiller den her, så indstiller man også kameraet til, hvordan skal det se ud, set ovenfra, hvis nu spilleren stod lige her. Og det kan jeg jo bare lige løbe hen. Jeg vil sige, står jeg lige her. Sådan her. Og så kan vi så indstille her. Hvis jeg gerne ville have et kamera, der sad noget længere op, men stadigvæk følger spilleren, så kører jeg den bare opad. Sådan her. Laver den ændring. Og vi kan lige tjekke, hvordan det kommer til at se ud. Så skynder man at løbe ned til de sidste rum hernede. Sådan her. Altså følger spilleren. Og den her type kan man selvfølgelig også gøre, så når man ser tingene skråt ovenfra. Sådan i Diablo-stil. Det kan sagtens lade sig gøre. Yes. Men jeg synes også, de fungerer godt, de her med statisk kamera. Og så når man træder ind i et nyt rum, så skifter den så til et nyt kamera. Ja, jeg håber, du kunne bruge det til noget.